Bem-vindos! Vem conhecer uma das casas mais antigas da Dinamarca. Vamos! Så kan du måske blive glad, hvis de går i bad. Para vocês terem noção, tudo isso aqui fica verde, muito verde no verão. Agora no inverno, só as árvores de inverno mesmo, ó. Todas as outras árvores estão vazio. Det var til at pløje jorden, ikke? Jo. Og mexere a terra. Så gik vi her et stykke, og så var der 2 heste for. Nå, herude. Herude foran. Eller hvad? Ja, de blev jo sat fast der. Og når vi så drejer op i enden, så lader vi kloven ned sådan. Okay. Sjovt. Så gammel er jeg kan huske, at vi har kørt på skoleudflugt. Nå? Ned til Torp Strand. Ja. Og alle gårdmændene, der havde sådan noget, og et spand heste, de skulle så køre, så alle de andre, de skulle så køre med, som ikke havde andre muligheder. Nå. Sådan. Hvad årsag er den fra, den her? Tror du? Jeg lige ved at mene, at der står 1912 i et eller andet sted på akslerne, eller jeg er sikker, du kan se det med. Nej. 1912. Det mener jeg. Ja. Så de er fra før den første krig. Det er altså lidt vildt. Jeg ved, hvor meget forskel det er, men det er en opskåren fjerjevogn. Okay. Eller fjervogn, og det andet, det er en ponyvogn. Okay. Nå, fordi... Eller en særbank, nej, en særbank. Okay. Og da jeg var i kirker i din alder der, hvor maskinudstedet, hvor det er nede bagved. Nå. Der var i træ. Okay. Det er Gyldbøn. Det er gyldtanken jo. Den bruger jeg jo ikke mere til noget. Nej, det er mange år siden. Muito det her nu. Hvad brugte I det her til før i tiden, morfar? Hvad brugte I det her til? Brugte I det til fold, eller? Hvad? Og svar lige hen i verden, det hjælper den noget vel. Hvad havde I her før? Brugte I det til dyr, eller? Ja, da vi her foran, det gik her. Okay. Her hele området her. Ja. Og de var så flinke der for at vi måtte så gå over åen jo. Nå. Det gjorde de så heller ikke. En enkelt, men her vi over, men nej, fordi får de ikke ret meget for at gå i vand. Nej. Det var, når vi skulle rave med gris, så blev vi af det ude, så var der en ramp her, så bakkede grismanden jo til med bilen. Så løb de lige. Så løb de dernede fra så? Ja, det er nede fra. Nå, så man kan komme, altså hernede fra, der kan man komme ud her, eller hvad? Ja, der er en dør der. Okay. Lampen virker, hva'? Wow, det er lang tid siden, der var nogen hernede. Ja. Kunne man så komme ind her? Det er
skal du stande fra, så kan du. Hvor det er kramp. Så bak alle grisene herinde. Okay. Gris det inde, ja. Ikke mere, nu er det bare en masse. Så vidt jeg husker, når du var helt fyldt, så var der 340. 340? Nå ja. Der havde også... Der var også gris. 78 omkørende. Der skal man lige tage et stort skridt. Ja, du skal være nervøs. Nå, ej, pas nu på. Hvor mange grise kunne I have i sådan en her? Jamen, der startede vi den jo, når det er, der de var mindre jo. Ja. Og kan du dem vi have vi 12 eller 24 hver? Hold da op, da de var små. Ja. Okay. Sjovt. Var det dyrt at lave det her, morfar? Ja, det gør vi. Var det dyrt at lave det her, morfar? Ja, det er lidt over. Ja, nå. Det var det ikke. Aqui, ó, tem todas as coisas dos cavalos. Mas não tem mais cavalo aqui. Tá fechado, tá fechado. Tá escuro. Se nu. Hvad? Hvor er den fra? Eller hvornår er den fra? Tror du? Min minder er det et eller andet sted, jeg har set, der stod 1912. 1912? Hvor mange kilometer tror du, den har løbet? Nej, den har i hvert fald løbet over 1000. Over 1000 kilometer. Det var løbet i gang tid inden bilerne kom, at der har der jo løbet været i brug tit. Ja. Og bare ved at køre ned til min farmor og far var hjemme igen, Ja. så var det jo de første 30 kilometer. Ja. Min far fik den første bil 14 dage før min konfirmation, tror jeg. Ja, så der var du hvad? 14? Ja. Og nu er du? Vel 14 år. Ja, og nu er du? Ja, nu er jeg nok 15 eller 16. Har I haft andre dyr boende herinde, eller kun heste? Nej, det blev lavet til hestene. Ja. Så vi har nogle gaver og får i en af boksene, så vi har noget. Nej. Og så navnene på Sarissa. Hvad var det herude? Hvad er det? Er det en gammel brønd, eller hvad? Nej, en læsepark. Der lavede vi syltetøj til køerne. Nå, syltetøj? Ja, det kan vi godt kalde det. Med rotop og græs og sådan noget. Kom i og så brændte det sammen jo til. Sådan. Så der var herinde. Det var oprindeligt til køerne i gamle dage. Okay. Ja. Okay. Så får du halm på kasketten. Der stod 17 valgkører der.
Okej. Vel... A jaký koľko ako mi dáš váka i do šporku. Aký jo. Hvor mange grise kunne være herinde? Jeg tror, der kunne stå 40 grise på bunden. Ja. Der. Men da vi så kom af med dem, og vi købte patgris, jeg tror, vi fik 80 af gangen. 80? Hold da op. Det er et stykke tid, og så blev de så godt. Du må godt lukke op og kigge ind. Bodja på det. Han tror, der er lukket. Nå. Aqui se mexer de trigo. Er der korn her ovenpå? Nej, det er der ikke. Nej. Og det har der aldrig været. Nej. Der var jo... Jamen, der stod jo arbejdshesten. Ja. Før traktorens tid. Okay. Og efter traktorens tid har der også stået heste. Ja. Okay. Så stod der, hvor mange kunne I have? 1? 4. 4? 1, 2, 3, 4. Og 4 om, hvor der var ikke lavet ja. også. Ja. E 4 lá atrás, 4 aqui na frente. Okay. Og nu bruger jeg det til brænde. Nu bruger vi det til at brænde det. Hej. Og mit værelse i mange år, det er jo... Det er på. Ja. Det skal vi da næsten også lige se, skal vi ikke det? Jo, altså værelset kan I ikke se, men I kan se, hvor det har været. Så I havde 4 herinde. 4 der, og så 4 her. Der var 4 der. Ja. Men det var jo så gerne, når vi havde nogle plager, som nogle lever, så Ja. arbejdshesten, de stod derom. Ja. Det var før traktorens tid. Det var før traktorens tid. Ja. Og vi kan se sådan, der kan samtidig være kældig, at vi er blevet gamle. Men så er det jo lidt sjovt at huske alt det der. Ja, det er det der. Og det er rigtig sjovt, at der er nogen, der er interesseret i at høre lidt om det. Ja. For ellers så dør alt det der. Ja. Mais lugar. Det er noget med, at man ikke må gå så godt på gulvet, gør det, siger mormor. Det er ikke så... Højre om, til højre mod. Okay. Men der er simpelthen, der er faldet i den. Okay. Men til den anden side kan vi vide, hvor vi går. Ja. Men der kan vi nemt gå. Der er ikke nogen problem. Okay. Aqui era o quarto do meu avô. Jeg sover op mange gange. Mange år. Por muitos anos isso aqui era o quarto do meu avô. Der var der jo. Jeg tror også ikke, det jeg går ud på. Nå. Det er nu hønsehus, ikke? Det er hønsehus, ja. Og duehus, jo. Ja. Og så var der jo forhus. Mm. Det her foran. Ja. Så når vi skal have nye høns, så kommer de gamle der indtil de nye er i fuld gang med at lægge æg. Nu de gamle så slagtet. Nå. Men så er det herinde, hønsene, de bor ikke? Vil du ikke åbne? Jeg kan ikke åbne. Okay, de løber ikke ud. Hej damer. Kylling. Kylling. Der er 8 damer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja.
Der var ingen æg? Nej, jeg har jo taget en mænd. Nå, okay. Jeg har lige lidt Ui, skvat, hvor jeg vil have flere gange. det kunne da godt være. Så er det duerne, der bor herinde? Spong. Jo. Que é pra tirar umidade? Aí aqui tem a saída dos pombos, onde eles podem ficar se querem sair. Aí tem uma saidinha aqui, ó. Não dá pra ver muito bem. Mas elas saem lá. Aí ficam aqui. E elas não sentem frio. Os do Brasil ia sentir muito frio. Og vi har... Og hvor er det, vi bliver så, der har vi dag jo. Ja. Aha. Sådan en firkant. Det kaldes et spejl. Ja. Og det blev, der holder blev det soppet med mørtel og cement. Ja. Og hvis det er ret store plamage, når vi har gjort det lige der, når jeg stod et øjeblik, så blev det kaldt over med vand for at blive glat. Okay. Og så siden så blev det jo kalket. Så, og stolperne, de blev malet med noget, der hed dornkop og kønrødt. Okay. Blandt op i kernemælk. Og blev kalket med. Okay. Jamen, det er kun sjovt, at der er nogen, der er interesseret i det. Ja. Hvor gammel tror du, det hus her det er, mig for? Og så lige helt bestemt, men det starter med 1600. Ja. Min mor sagde 1648, men altså, om det var nogen havde det i, eller det var et gæt, det ved jeg. Det er rør nu. Okay. Førhen var det halm, der havde vi jo en maskine, der hed langrensmaskine. Ja. Sådan en med nogle greb på, jo, at det kørte rundt, og så satte vi jo nøgne hen der med toppen, sådan at alt grønt blev tasket af. Nå. Så, Okay. den lavhalmsmaskine, den har vi stående i mange år. Jeg kunne den næse ved den nu. Så kom den nogle af sporten, de måtte få den ned til Eskov til Veteranmuseet. Ja. Så der står den med. Nå. Okay. Trocar de... telhado assim pode durar entre 50 e 60 anos. Mas aí depois tem que trocar. Olha, gente. Esse aqui, ó, era pra avisar quando o almoço estava pronto. Aí a mulher que é dona de casa, quando os homens estavam trabalhando aqui fora, trabalhando lá atrás, quando a mulher tocava esse aqui,
pra casa pra comer. En gang, Nå. der er avisen ved at tage det. Og så en avismænding, der laver Et maleri. ja, sådan for sjov i sin fritid, har lavet så det der avisbilledet. O que mais tem aqui nessa casa é quarto segredo só. Exemplo de que o porão, onde eles deixam comida e várias outras coisas. Nem vou mostrar muito, que minha avó vai brigar comigo. Outro lugar segredo. Vai, puxa, Mar. O telhado. Olha. Muito frio aqui, então vamos fechar. Ai, que frio. Como é que fala? Mosquinha em peça? Mas vai bater, ó. Mas vai bater, ó. Como é que fala? En gang, men Mosquita feita uma peça. når de havde lavet uld og krattet og så videre, så blev det kørt op her i. Nå. Wow. Og hvad med den her? Det er rock. Hvad er det? Der satte de over med ulden. Nå. Wow. Altså jeg har kun set det på film og sådan noget. Jeg kan ikke huske, min mor har brugt det. Nej, okay. Om hun har brugt den, jeg tror nok, den her har hun, når hun har arbejdet med. Okay. Ja, det går hun her. Mormor siger, Det er dit, godt. det er det her. Det er her. Ja. Og kan du se der Ja. i døren? Ja. Der står min far og kigger efter flyvemaskinen. Ja, det kan man godt se. Ja, for pokker med det. Ej, hvor Der sjovt. kan vi rette se ham. Ja. Ej, hvor sjovt. Wow. Det er også et billede af gården. Hold da op. Og det her var også. Det er også... Det kan jeg huske, da jeg så nu, når jeg... Nå. Sjovt. Det er bare hvorfor han er egentlig. Går jo ikke. Hvad er det her? Det der... Ja. Det kan... Varmepækken. I gamle dage, der kom der jo glød i, så blev det sat ind i sengen, så sengen var varm op, når gamle folk skulle i seng. Kunne de køre frem og tilbage, det er sådan et håndtag på. Nej, sjovt. Era para esquentar a cama.